Hej og velkommen til part 2 af min overlevelse. Jeg er lige ved at dø her inde på en af mine venners server, så jeg går bare lige home. Ja, det hele er blevet griefet. Det er en af de dumme inde på serveren. Det er ret irriterende. Altså, vi har stadig lidt at være i. Altså, men jeg vil lige se, hvem det er, der har smadret det. Og det er ikke min ven, der hedder Chico Dragon, og vi har fået... Nå. Vi har fået smadret vores netherwarts til ret irriterende. Ellers, min ven har sikkert nået at gemme tingene. Det håber jeg. Men altså, jeg tror, vi går ned og mine lidt. Ja. Det skal lære noget svinkolet med. Så. Jeg har også min jernhak med. Den får man tit brug for. Så. Jeg er helt klar. Jeg har faktisk ikke rigtig lyst til at mine lige nu. Så jeg tror bare, jeg laver en farm. Ligesom vi har den. Der. Nå. Jeg skal bruge noget. Sådan noget. Jeg skal lige lave et lugejern. Jeg syrer noget træ. Tror jeg ikke, vi har så meget. Jo, jeg har noget på mig. Så. Ja. Gør vi sådan. Sådan. Hov. Sådan der. Så. Det er ham, der er griefet, der har skrevet det der. Pænt irriterende. Så har vi lavet en lille farm. Og lægger lidt, men vi skal have noget vand, og det er det sidste, jeg gør i den her episode. Så jeg tager lige noget vand, hvis jeg går. Så. Og der er en spejder. Så sætter jeg det lige. Og så slutter jeg den her episode. Vi ses i part 3.